Mit navn er Adrian Adler Petersen, og for 27 år siden så skete der en række hændelser, som kom til at ændre mit liv fuldstændig. Min far han blev fundet død i en kælder i Sandalsparken, og vi fandt sgu aldrig rigtig ud af, hvad der var sket med ham. For halvandet år siden så besluttede mig så for, at jeg blev simpelthen nødt til at komme til bunds i, hvad der skete den aften i 1991. Og det blev starten på en rejse i min fars fodspor, som kom til at vare over et år. Hvor jeg ikke bare prøvede at finde svar på, hvordan han døde den sommernat i 1991, men også hvad det egentlig var for et liv, der ledte op til en så brutal død. Og det er så blevet til en serie, en radiodokumentarserie på 6 afsnit, som hedder Et langsomt mord, som faktisk lige har vundet prisen for årets radiodokumentar. Så det var altså over alt forventning. Grunden til, at jeg sidder og laver den her video, det er jo, at nu vender historien tilbage til Svendborg. 3 aftener i december, den 4., den 6. og den 10. december, laver vi radioteater på Baggårdsteatret, og det vil simpelthen betyde så meget for mig, hvis I vil komme en aften eller alle aftenerne og dykke ind i den her historie, som jeg har gjort mig så utrolig umage med, og høre de foredrag, som vi har arrangeret i forlængelse af hver enkelt lytteaften. I kan købe jeres billetter inde på Baggårdsteatrets hjemmeside, baggårdsteatret.dk. Og hvor jeg glæder mig til at se jer.